og havde fået en ny fed cykel, og så man drønede ned ad bakken, og man fik tårer i øjnene, så hurtigt hørte man, det var bare fedt. Og stedet skinnede som en diamant. Det handler om nye cykler, det handler om fart, og det kommer her. Først skal vi lige en tur til Le Mans.